Moonshot. Er det flot det? Moonshot. Lige her? Ja. Udenfor? Ja. What? Nu! Steffen! Sådan! Han er træt, Stefan, han er træt. Altså, hvor du skal bokse? Bokse næste mål. Ja, det er godt, det der. Hvad synes du? Det er... Hvad er det, hvad? Det er SM. Der er din bror. Der er din bror eller alene? Din bror, jeg har altid sagt. Din bror er blevet til. Ja, det er godt, Stefan. Det er godt. Ja, det er godt. Rigtig godt. Godt, Stefan. Ej, var det godt. Godt, Stefan. Godt, Stefan. Kom nu, ja, det er godt. Du bliver derude. Rigtig godt. Ja, var det godt. Sådan. Godt, Stefan. Rigtig godt. Hold tempoet. Det er en god kamp, det der. Ja, hold tempoet. Godt, Stefan. Godt, Stefan. Hold tempoet. Hold tempoet. Godt, Stefan. Kigger med øjnene. Godt, Stefan. Han er træt. hold tempoet, Stefan. Han er træt, Stefan. Kom nu. Ja, højere tempo. Mere tempo, Stefan. Mere tempo, Stefan. Kom, Stefan. Han er træt. Ja, det er godt. Kom nu. Han er træt. Kom nu. Mere tempo, Ja, det er godt. Det er. Kom nu. Han er træt. Kammeraterne, ja, det er flot. Godt, Stefan. Han er træt. Kom så. Kom så, Stefan. Det er godt. Kom nu. Ja, lad være med at tænde. Udefra.
Vidiš kako ga je umorio? Ej, var det godt! Godt, en gang til! Kom nu, Stefan, hen ad træt! Kom nu! Ej, var det godt! Godt det der! Parat! Hold tempoet. Op i tempo, Stefan. Mere tempo. Godt, Stefan! Sådan! Mere tempo. Hold på, sådan! Mere tempo. Kom nu til. Ja, kom nu. Det er skønt! Flot, mere tempo. Lad os følge med. Skønt, Stefan! Endnu. Han er træt, Stefan, han er træt! Kom så, Stefan! Det er godt, kom nu, Stefan, det er godt! Ja, tak! Op med paraderne, Stefan. Mere tempo. Sidste 3 minutter. Kom, det er godt det der, Stefan. Kom igen. Meget sammen. Slå noget mere. Det er godt, Stefan. Henholdsvis 5 og 2 kampe. Fantastisk flot kamp i 69 kilo elite. Vi skal også have en vinder, og det bliver i højt hjørne. Steffen Weiss. Godt, Stefan. Fandme godt.